Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en kill. Nej, fuck, marry, kill. Og det bliver fedt. Vi ringer til nogen. Hej Bella. Hej. Vi vil filme en fuck, marry, kill. Vil du ikke nævne 3 navne, som vi skal bruge til den her video? Jo, der var Amalie, Christoffer, Top Gun. Okay. Top Gun, Amalie og Christoffer. Tak. Hej hej. Hej, hej. Jeg vil kill Amalie, og så være gifte mig med Christoffer og fuck Top Gun. Okay. Jeg vil kill Amalie, og jeg vil gifte mig med Top Gun, og så vil jeg fuck Christoffer. Rain and taco, under the sky, taco. How? There's so much play. Hej mor. Hej. Det kan godt være, det står lidt anderledes, men vores kamera gik lige ud. Bedstemor. Jeg ringer til bedstemor. Ja, vi gør så. Hun vil tage lidt. Hej bedstemor. Hej, Laura. Hej. Hvad har du på hjertet? Jeg er i gang med at filme sådan en video, som hedder sådan, det kan godt være noget lidt sådan underligt, men den hedder sådan fuck, marry og kill. Du skal vælge 3 danske personer, som er kendt. Linse. Ja, Linse. ja, Lige et øjeblik. Helle Thorning. ja. Og Silas Holst. Okay, tak. Ja. Velbekomme, Laura. Ja, Hej, hej. hej. Det var Linse, og det var Helle Thorning Schmidt, Og det var Silas Holst. Ja, jeg vil dræbe Helle Thorning Schmidt. Ej, okay, jeg dræber Linse. Jeg dræber Silas, og så gifter jeg mig med Linse. Og så fucker. Ja, sådan vil jeg nemlig også. Det ved jeg ikke. Hallo. Hej, Hvem er det? det er Anna Heitø. Okay. Hej, det er fordi, at mig og Laura vil være at filme en fuck, marry, kill. Om du ikke lige vil nævne 3 navne, kendte danske navne til den her video. Hvorfor? Fordi vi skal bruge dem. Jørgendal og Dybvad. Jeg har fået været hjemme. Rasmus Sebak. Okay, tak. Hej. Jeg dræber Mikkel Øgendal. Jeg dræber Jeg dræber Rasmus Sebak. Jeg fucker med Mikkel Øgendal, og så gifter jeg mig med Dybvad. Jeg tror, jeg vil dræbe ham. Hvad hedder han? Og vi går videre til næste. Så jeg ikke svarer dem. Det skal du! Stop, man. Jeg kill. Hej. Hej. Har lige nævnt 3 danske kendte. 3 danske kendte. 3 danske, nogle kendte nogen. Okay, Niklas Bentner, Christian Eriksen og ham der er Gustav, ham der er Bøtteksen. Nå, okay, tak. Hej. Hej. Jeg dræber så meget Gustav. Jeg vil fuck Gustav. Niklas Bentler. Ja, ham vil jeg marry. Okay, jeg vil dræbe Gustav. Jeg gifter mig med hvad det nu hedder. Niklas Bentner og Christian Eriksen har med. Hvem er Christian Vil jeg Eriksen? fuck med. Også en fodboldspiller. Så vil jeg dræbe ham. Og så vil du fuck med Gustav. Ja. Okay. Er du slik på mig? Anna, jeg slap! Jeg får klaustrofobi! Anna, det er så slemt! Tak lige så meget. Det er fucking dejligt, den her. Jeg bruger dig på dig, når jeg skal. Anna, du har dårlige øjne. Har du børstet tænder? Nej. Nej, det kan man godt lagt! Hej. Hej!